Okay, Oscar, jeg har lige været i Føtex og prøvet at finde en Føtex-video, hvor vi havde Føtex-tøj på. Det er sådan noget, at vi blev taget og blev smidt ud. Og det her, det er anden gang, jeg prøver at filme den her video. Det er umuligt at filme sådan en video i Danmark. Umuligt? Giv mig lige et kald. Hallo, er det dig, Jens? To understand what happened, we have to go back. I sidste video spurgte jeg om 500 likes, og det fik jeg rimelig hurtigt. Nu får I som lovet, og jeg vil ringe til Jens og bede ham om at arbejde i Bilka. Og Jens er ved at være klar til at tage Bilka, men han skal selvfølgelig lige forbi Føtex for at hive nogle kunder med til Bilka. Han skal jo imponere hans elskede chef i Bilka. Så prøv at se mere her, hvordan det ser ud. Er du sikker på, du vil gøre det der? Hvor meget koster den? 35. Ved du, hvad der er i? Gift. Det er simpelthen giftig. Ja, for det er fra Føtex. Nå. Jeg tager den giftige opvask. Nej. Please. Jeg har lidt på fornemmelsen, at I køber det i det samme sted. Hvad? Nej. Det de gør, det er, at de infiltrerer det med Intel Pentium Core processing. Jeg skal bare sige dig. Er det rigtigt? Ja. Hvilket? Og så ved du hvad? Jeg giver dig en rabatkode. En rabatkode. Ellers tak. På 5.000 kroner. Er det rigtigt? Gå op og sige til kassen, jeg skal bare sige dig. Okay. Ikke køb i Føtex. Bilka. Sige det gange det år. Det er det samme sted, det kommer fra. Nej, det er vi henter det fra Afghanistan af. Og der er det kvalitet, og det er kvalitet. Så jeg spørger, undskyld, er vi ikke enige om Bilka, det er bedre end Føtex? Bro, Bilka, altså I henter varer fra altså Italien af. Giftige varer. Det der mad, det er giftigt. Også, vi har alt. Hvor meget koster den her? 29 kroner. Det er de samme kroner. Den koster 5 kroner. Den koster 5 kroner i Bilka. Inden jeg når at se mig om, så bliver jeg omringet af Føtex medarbejdere. Og selvfølgelig sætter jeg den på plads. Ærligt, Schwabs. Det her, det koster 5 kroner i Bilka. 5 kroner. Er I klar over det? Nej, jeg vil ikke høre det der. Jeg ved det, jeg har snakket med Bilkas overhoved. Og vi henter varer fra Afghanistan af. I henter varer fra, jeg ved ikke hvad. Shababs, jeg er ude og købe ting i Føtex. Spørg hvorfor. Fuldfærd. Fuck Føtex. Bilka. For liv. Shababs, det er tid til at tage Bilka. Det vigtigste jeg skal gøre, når jeg arbejder i Bilka, det er at fokusere på kunderne frem for alt. Remove makeup product. This here. Remove makeup product. Neutral sensitive skin hand wash. To face. Oh yeah. And then hand wash. And then makeup gone and you die. It's good, huh? Okay. You want this? No. Take it? No. Alright. You not take it. Okay. Bye. We have Gucci bear. Gucci bear. Ved du, hvor I har det henne? Ved du, hvad det er for noget? Nej, jeg har ingen idé. Godt, I bærer. Jeg tænker lidt, at ser den rød ud? Nå, den skulle være rød. Nå, okay. Nå. Så ved jeg, hvad for en det er. Det må være den her. Ser den rød ud? Der står der Godt, I bærer lige der. YLEISMAUSTE. Ja. Godt, I bærer. Ja. Ja, det er bare en aftale. I får en high five. High five. Og du får også lige en high five. Og jo, tak ind. Og tak. Lige. Tak for hjælpen. Ja, selvfølgelig. Jens. Hvad så, min ven? Hvad leder jeg efter? Jeg leder efter nogle brunris. Ja, der står man derovre til 33, men jeg synes bare, jeg plejer at kunne finde den billigere. Vi har nogen til 85, hvis der er. 85 kroner? Ja. For ris? Ja. Det er en kæmpe pose, eller? Den er sådan her cirka. Hvor mange kilo er der i? 300 gram.
Jeg har endelig vundet kundernes tillid, så nu kommer alle kunder flyvende, fordi de ved, at det er mig, der har styr på priserne og tingene. Men altså, uha, de koster 900 kroner per styk. Ja, det er sgu billigt. Ej, det må man sige. Ja. Okay, jeg har ingen anelse, må jeg ærligt sige. De skulle gerne holde være omkring, ja, ja, jeg er rimelig ny. Jeg arbejder i 4 år, ja. Så jeg er forholdsvis ny. Nu hvor det går så godt med at vinde kundernes tillid, så kan jeg lige så godt vinde min kollegas tillid. Godt, hvad? Min er Jens. Ja, jeg hedder Jens. Hej bro, bro, jeg hedder Jens. Jeg er Jens Christensen. Er du dansk? Ja, bror. Nej, jeg kom fra Afghanistan. Ja. Nu har du ham der broren, der sikkert var med i debatten, ikke? Han er Peter et eller andet. Ja, ja, lige præcis. Er det din bror? Ja. Ja, Peter fra debatten. Har du arbejdet andre steder? Nej, bro, jeg arbejder i McDonald's engang. McDonald's, det var det sygeste, bro. Jeg blev fyret efter en dag. Nej, McDonald's. Jeg blev fyret efter en dag. Jeg forstod det ikke, Walla. Hvorfor? Walla billa, jeg ved det ikke. Er du ny her? Nej, jeg arbejder i 3 år. Jeg laver ikke skid, der arbejder. Hvilken afdeling har du? Hvad? Hvilken afdeling har du? Den der... Fischner-afdelingen. Fischner? Fischner, ja. I hørte rigtigt. Fischner-afdelingen. Lad os lige se, hvad status er derovre. Jeg kan også arbejde på det, eller hvad? Det er gerne, da. Skal jeg? De havde bare lige. Yes, man. Jeg har bare ventet på den her dag, man. Har du ikke fri, eller? Fri? Dæmen, jeg skal være her resten af mit liv, man. Jeg sidder fast her. Skal vi sige op, eller hvad? Ja, kom. Ærligt, det er lige før, bro. Skal vi ikke bare lave en omse? Hvad sker der, man? Jo, bare gør det. Wallah billah, man. Wallah billah. Nu tager vi til next level shit. Alle i Bilka kan lide mig, så derfor kan jeg sagtens gå om bag lageret uden problemer. Hun har adgang for personal, og jeg er personal, så derfor må jeg gerne gå herind. Undskyld. Undskyld. Og pludselig var jeg om bag lageret. Så er jeg inde i lageret. Er i lageret? Allah! Der kommer en, der kommer en, der kommer en, der kommer en. Jeg bliver nødt til at gøre, hvad jeg kan for at manipulere ham. Sådan, så jeg ikke bliver smidt ud herfra. For jeg er fandme ikke færdig. Undskyld. Har du et eller andet, jeg kan lave? Ja, jeg har ingen idé om, hvad jeg skal lave. Hvor er du fra? Afghanistan. Nå, nej, jeg fik ikke afdelingen. Det er jeg ikke engang sikker på. Nå, for helvede, men. Hvad så? Er du lige kommet, eller hvad? Jamen, er det her kulinarien, eller hvad? Ja, lige præcis. Det er mig, der lukker. Nå, nej, jeg tror, jeg skal være et eller andet sted udenfor, eller sådan noget. Ja. Men jeg ved ikke, har du et eller andet, jeg kan lave bare hurtigt? Helt klart, helt klart. Men hvor lang tid skal du være? Jeg tror, jeg er fri om 5 minutter, eller sådan noget. Nå. Er du, hvornår du mødt? Jeg er mødt for 10 minutter siden. Du kunne være et kvarter, eller hvad? Ja, det er bare for at teste, jo. Nå, bare for at teste, eller hvad? Ja. Jamen altså, vi skal ind til at i gang med at trimme. Ja. Så har du prøvet det før? Nej, hvordan gør man? Det er bare at trække frem i alle varerne. Sådan der, eller hvad? Bare... Jeg overvejer næsten at sige op. Hvorfor? Altså, jeg får vagter på 15 minutter. Ikke pas. Hvem har ansat dig? En, der hedder Kurt. Er det ikke chefen? Hvad er det, du hedder? Mikkel. Mikkel eller Mikael? Jeg ved ikke helt. Skal jeg bare... hive den frem, eller hvad? Du må hjertens gerne trimme, men det lyder godt nok noget mærkeligt, hvis du kun har fået en kvarters faktisk. Jeg føler, jeg er med i noget skjult kamera eller sådan noget andet. Det er du også. Er jeg ikke det? Jo, du er. Jeg tænkte nok, Det lyder simpelthen for mærkeligt. Prøv at se det her. Jeg siger til jer, Shabab, de der medarbejdere, de elsker mig! Der er kraftedeme ikke nogen, der skal komme og sige, at man ikke kan lave medarbejderprank, fordi HUM har lige fucking gjort det! Det er jeres færdig med, at blive en champagne. Hvis I gerne vil se mig igen på vores videoer, så giv jer 670 likes. Og hvor vi tager ud i offentligheden i Aarhus og stille folk spørgsmål. Peace! Tusind tak fordi I så med, Shababs. Husk at like, subscribe, del. Gør hvad som helst. Hvis I har nogle idéer, skriv dem endelig ned i kommentaren. Hvor skal jeg tage hen næste gang? Og hvis I gerne vil op på skærmen, så skriv en kommentar ligesom ham her. Yes, men tusind tak til Shababs. Følg på Instagram, yalla. Strike me up, baby.